Jeg hedder Jungle Jim, og det her, det er min mor. Pæn goddag alle sammen. Pæn goddag. Hej, hej. Hej, hej. Jeg er en papegøje fra Amerika. Min far var papegøje-fiskepakker. Jeg sagde ingenting, men mor hun sagde nu og da. Han lærer nok at tale, når han snakker. Så synger jeg og falleri og faldera. Hvis nogen spørger mig, hvor jeg kommer fra, så svarer jeg og falleri og faldera. Jeg er en papegøje fra Amerika. Ja, det er rigtigt. Helt over fra Amerika. Det er langt, langt væk. Det er det altså. I kender vel ikke Marie Høns sang, vel? Okay. Okay. Skal vi synge den sammen, så? Skal vi det? Okay. Okay, mor. Så skal vi synge Marie Høns sang. Ja. Og hvad var det så, sneglen sagde? Og sneglen råbte højt. For torden, regn og vind. Herlig snæver, som du ser. Men her er lunt og tørvejr her. En raban! En raban, ja, det er rigtigt. Han rapper også, hvis I kan høre det. Ja. Det er raban Rasmus, er det? Okay. Nej, det er noget værd noget hjemme hos jer der, hva'? Der er gang i det. Rasmus tog selen om halsen og fløj. Hesten sad bagved i vognen og røg. Ever de gloede i ringende sovn, da Rasmus kom flyvende med hest og vogn. Kunne I se det? Så egentlig alt kom flyvende med en hel hestevogn. Nej, det kan man da ikke, vel? Men man kan godt lød en skøn musik. Der var fætter Mikkel gik. Og så spillede han på en gammel spand, for han var en spillemand. Store løve. Må jeg høre? Ved I, hvordan en løve den siger? Ja, okay, det vidste I godt, hva'? Hold da op, mand. Den store løve løber løs og brøler som en hopper. Men nu er løvefar nervøs, for han har fået lopper. Oh ja, men nu er løvefar nervøs, for han har fået lopper. Talisman cykler op, og så glider over det hele. Det er den tredje med. Og så sætter man tempoet lidt op. Ja, ikke hurtigere, mand. Ikke hurtigere, så var det gået helt galt, det her, det var det. Nej, den kan man jo ikke spille med. Væk med den. Nej. Nej, en tandbørste, den kan man jo heller ikke trylle med. Nej, jeg er sikker på, at jeg så en tryllestav, da jeg pakkede tasken. Er der mere der? Nej, jo, her var den. Her var den. Sådan der. Så kan vi trylle, kan vi så. Så ville det ikke være sejt, hvis man kunne forvandle tørklæderne til frugter? Jungle Jim, og det her, det er min mor. Og vores show, det er færdigt nu. Vi håber virkelig, I har hygget jer, og I får en rigtig dejlig aften hernede i institutionen. Og skulle I have lyst, så kan I jo komme hen og tage et visitkort her efter showet. Det gælder både store og små. I er alle sammen velkomne herop til et lille visitkort. Ellers så siger vi tusind tak for i dag, og vi håber, I har hygget jer. Ha' det rigtig godt alle sammen, til vi ses næste gang. Hej hej, kan du lide det, mor? Hej hej.